Ja, velkommen til. Det jeg vil vise nu, det er rygekstension, som er en øvelse til ryggen. Der skal vi så ned og ligge på gulvet. Så det starter vi selvfølgelig med at gøre. Så placerer vi hænderne langs hovedet, og så sørger vi for hele vejen igennem at kigge ned i gulvet, når vi laver øvelsen. Og så skal vi prøve at forestille os, at vi prøver at løfte den øverste del af ryggen op i vejret. Så det vil se sådan her ud, at vi lige kommer op, kigger stadig ned i gulvet, og vi holder, kører ned igen, kører ind til, ned igen, og kigger i gulvet, kører lige op, ned igen, og kigger hele vejen i gulvet, hele vejen igen. Og hvis I gerne vil have, at det bliver lidt sværere, så kan I jo f.eks. tage armene længere op, så bliver det lidt tungere. I kan også tage armene ned langs siden og køre op, så bliver det nemmere. Det var så rygekstension.